den gode, den uennyttige, den anti-autoritære, farverige Storm P. Det er den, jeg gerne vil vise folk. Hvis jeg skulle udnævne en, hvis jeg partout skulle udnævne en, der havde betydet rigtig meget for mig, så må det være Storm P. Han leger jo med ordene, han tumler rundt med dem, der er ingen regler, han er totalt anarkistisk. I begyndelsen var han jo meget socialt engageret og indigneret, det kan man se på tegningerne. Han har simpelthen været fyldt op til bristepunktet af noget, han skulle af med. Det kan man se på tegningerne, fordi de er sandelig ikke alle sammen sådan særlig salonfæk. Altså nogle af dem er så grimme, de er sådan den hæstlighed i hans tegninger. Han er fuldstændig autointakt. Og det kalder jeg kunstnere, som på en eller anden måde har fundet deres egen platform, og som ikke rigtig kan sammenlignes med andre kunstnere. Jeg føler mig meget i familie med Storm P. Det gør jeg. Han er så flagrende. Han kan ikke sætte sit bås. Han er kasteløs. Og det synes jeg også, jeg er. Når jeg går, når jeg virkelig skal tænke mig om, og hvis jeg hænger lidt med klarinetten, og det gør jeg indimellem, det svinger jo ret meget. Det gør det for de fleste kunstnere. Der gik jeg så en dag en tur på Christiania, og jeg var rigtig, rigtig langt nede. Så stod jeg lige pludselig foran en lille opslag på Woodstock, der er sådan en trævæg, svater, hvor der stod vedrørende tilhold mod ophold på tilholdssteder. I henhold til bestemmelserne om ophold på steder, hvortil der gælder tilhold, hvor det fastholdes, at tilholdet skal overholdes. Personer, der afholder sig fra at overholde tilholdet, vil være at tilbageholde og må udholde og blive opholdt, indtil indholdet af tilholdet er forholdt vedkommende, subsidiært anholdt uden ophold. Hold da op! Holder det der aldrig op! Nu skal jeg nok holde op. Så gik jeg ind på Woodstock og spurgte, hvem er det, der har skrevet det der ude på? Det spørger Jørgen. Spørger Jørgen. Der var igen noget Storm P, der ringede der, ikke? Så blev jeg præsenteret for spørger Jørgen. Og han er virkelig et omkringgående Storm P-orakel. Og han laver sådan nogle små syninger, hvor han syr forskellige af Storm P og applikerer dem på stof og forelsker sig i forskellige tegninger, som han så laver applikationer af. Det har været meget inspirerende for os begge to. Kan danskerne knægtes af forbudets vej? Nej! Storm P ville have elsket Christiania. Det er jeg fuldstændig overbevist om, hvorvidt det havde været sjovt for ham at gå tur på Christiania med sin lille hund. Ikke? Jeg ser ham for mig gå derover. Han ville have nydt det. Alle, fordi på Christiania, der møder du bare hele spektret. Men det er jo stillet op som i en Storm P-tegneserie. Der er nogen af alle de der Storm P-skikkelser, som er derovre, men så er der også hele det andet Danmark. Jeg synes, at det hænger så umådeligt sammen. Min interesse for Storm P og min dedikation til fristaden, det er en del af det samme. Et frit menneske, en fristad, en fri sjæl, en fri kunstner. Og det var han jo om nogen. Han var også sin egen, altså der var ingen, der bestemte over ham. Det er der heller ikke over mig. Det er selvfølgelig meget banalt, alle kender det, men det er så vigtigt at huske sig selv på, at det kan altså ikke nytte noget, man tror, at hvis man bare følger i fodsporet på alle de andre, så er man reddet.